I dag skal vi tale om mænd og kvinders rettigheder i forhold til mænd, og kvinder må have sex, før de bliver gift, og om de må have sex med en anden, end den de skulle giftes med. Eller var gift med. Og vi må ikke glemme, om de samme sædelighedsregler burde gælde for både mænd og kvinder. I dag har vi besøg af Biver og Beth, og nu vil jeg læse første spørgsmål op. Biver, hvad er din holdning til denne problemstilling? Flere og flere kvinder siger, at de føler sig undertrykt af mændenes svaghed til at styre deres kyskhed, og samtidig bruge deres styrke til at dominere og kontrollere kvinders rettigheder, hvilket jo ikke er en god ting. Nej, men det er naturligt. Det er naturligt, at vi har lyster, og vi skal også have ret til at udtrykke vores lyster. Vi skal være frie, og vi skal kunne gøre, hvad vi vil. Mænd og kvinder skal være frie til at leve det liv, de vil, men de skal til gengæld også have de samme rettigheder. Jamen præcis, fordi at, man må heller ikke glemme, at det vil være forkert at fratage rettigheden fra mænd til at have lyster, da det er en vigtig del af dyrkningen af deres naturlige adfærd, lige så vel som kvinder heller ikke skal have frataget den ret. Man kan også sige, at kvinder og mænd, de er jo også, kan man sige, ens i forhold til, at de skal kunne have ret til at have lyster eller drifter. Så altså, de burde jo egentlig have samme rettigheder til at gøre det. Der burde ikke være forskel på de to køns rettigheder til at have et seksuelt liv, men man kan sige, at realiteten den overskygger jo, man kan sige, den lykkelige fantasi. Ja, men vi stammede jo også en gang fra aberne, og dengang, eller i dag, aberne, de har jo stadig styret af deres lyster. Hvis de har lyst til at spise, så spiser de, og hvis de har lyst til noget andet, så gør de noget andet. Men man kan sige, det der med, om kønnene har de samme rettigheder nu, det er jo, kan man sige, jo egentlig ikke helt rigtigt, fordi at det burde jo ikke være sådan, at kvinder ikke har de samme rettigheder som mænd. Altså, de burde jo have de samme rettigheder. De er jo, man kan sige, de er lige så kloge, og de er måske endda mere udviklet på visse områder i forhold til for eksempel styring af kyskhed, hvilket man tydeligt kan se gennem nutidens betydningsfulde kvindelige kunstnere. Ja, men man kan også godt se, at der er jo stadig forskel på på hvor meget man får i løn i de forskellige arbejdspladser, selvom de laver det samme. Så der kan man jo også godt se, at der er jo forskel på personerne. Ja, også især hvis man kigger på kvinder i underklassen for eksempel, så får de jo, så er de jo langt mindre rettigheder end kvinder i overklassen, fordi der bliver lagt meget mere fokus på kvinder i overklassen, fordi de ligesom er højere i hierarkiet, og men altså man burde helt og dels respektere alle personer fuldstændig ens, og der burde være samme rettigheder. Ja, man burde behandle alle lige, og alle skulle være frie til at gøre det, de vil og har lyst til. Ja, det vil jeg give dig ret i. De skal være frie. Helt frie. Tak fordi I lyttede med i dag. Synes I virkelig, det kan være rigtigt, at mænd og kvinder ikke har samme rettigheder? Giv os jeres mening om dette emne på sædeligheder.dk eller brug hashtagget 12 med pil op. Sponsoreret af Fiskehejermanden. Hoi, kom lige herned, kom, hoi.